Anja. Ja, så er det endnu en gang til tid til at lave en video her, blandt vi ting sammen kan drikkes. Det er så et stort spørgsmål, og jeg streamer på twitch.tv/lagerdj og twitch.tv/lagerdj. Sådan der. Og ja, vi har fire forskellige ingredienser, vi skal putte i denne her uge. Og den ene af det er sådan en State Energy. Det skulle smage af lime og appelsin. Og vi har sådan noget japaner noget her. Jeg ved ikke lige præcis, hvad det er for noget. Der står Creative Unity Love First. Tokyo Ice hedder den. Det skal vi også bruge. Og vi har Mokai. Så lige det en her. Det skal også bruges lidt af. Og så skal det altså også være lidt sundt. Vitamin Well Awake. Der er D-vitaminer i. Sådan der. Det skulle være sundt, siger de. Det er godt med en masse D-vitaminer. Ikke også, Luca? Nej, Luca, du kan ikke komme ud af døren. Jeg har lukket den. Jeg vil ikke have den til at gå op min ryg, når jeg står her. Sådan der. Har du noget af det her i? Sådan. Resten, det kan jeg så drikke sige hen. Der skal jeg nemlig lige. Det er katten, jeg hører, der kritser krasser. Og så tager vi også lige heller noget af det her japaner vand i. Tokyo Ice. Og så en lille shant af det i også. Sådan der. Med den her over på. Og så skal vi naturligvis også lige have noget ikke sådan noget. Noget State Energy. Også en lille slant af det i. Sådan der. Også det på det lige låget på, så jeg også har lidt ekstra at drikke. Og så har vi så andet smirner, ikke smirner faktisk, der er ikke noget af. Mokai. Prøv at lyde den her. Ja, det lyder godt. Det er jo så en lille slant af det i også. Ja, smager godt i sig selv. Den gang hælder vi det op i en halv liters. Sådan der. Og så må jeg så se, om det smager godt. Skål noget. Jeg vil sige, at det smager anderledes. Jeg er op og siger, at jeg er op og ramme de to vaskebjørn ud af seks mulige. Det er jo som en ikke så ringe endda, når det ikke er noget, der findes opskrift på. Her er det ikke så ringe endda. Så håber I kan lide det her. Giv videoen et like, og I må gerne subscribe til mig. Og husk at smide kommentarerne i kommentarfeltet her. Og mig gerne så en af jeres favorit emotes. Det gør mig også glad. Til vi ses igen.
har jeg godt at sige, som altid, happy streaming. Ciao.